Okay, YouTube. Skal man have for eksempel kødsovs? Så kødsovs med kødsovs uden grøntsager, skal man så have ketchup til eller ikke? Man skal have ketchup til. For mange børn, der sådan ikke grøntsager. Lige præcis. Og så er der mange voksne, eller mennesker, voksne mennesker, for at deres børn de får grøntsager, ved du hvad de så gør? Blender de lort af og putter det i alligevel. Åh, så ved I det, børn, hva'? Det kan være, at I får mange grøntsager også, selvom I ikke ved det. Nå. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Vi starter ud med morgenmad. Jeg har været ude i bageren og købe morgenmad. Yeah, det er sjældent, vi får det faktisk. Så det er faktisk lidt en optur at lige få det. Ja, rumguler til den midte og spanden over til mig. Og så er der rundstykke. Og så har jeg så købt to rundstykker. Jeg havde godt lidt på fornemmelsen, at jeg kunne spise mere. Jeg er midt allerede. Og lige om lidt, så se lige det her. Jeg har ikke engang sagt noget. Jeg har ikke engang sagt noget. Hun gør det af sig selv, mand. What the beep? Men jeg skulle bede hende om at lægge et bord. Det blev jeg nødt til at bede hende om. Nå, hvad hedder det så, når man går fra bordet? Tak for mig. Ah, velbekomme. Så vil jeg drømme mit barn. Yeah. Når vi er færdige her, så tager vi ned og handler ind. Og så går vi, så har vi et pendlerkort, vi skal have investeret i. Og det er jeg lidt spændt på at se, hvordan det kommer til at forløbe. Fordi jeg overvejer lidt, om jeg skal ringe ind til det der rejsekortsystemet der, og så sige, nu har jeg så et barn, der kører frem og tilbage. Jeg synes jo, det er lidt åndssvagt. Hvordan skal jeg sige det her? Dengang, da jeg kørte bus, der fik du en billet, som svarede til en måned, og den kunne du lægge ind bag ved den anden billet, så du skulle bare fjerne den anden billet, når det var, og så passer den med fra den dato til den dato. Det her, det er jo digitaliseret, så jeg er sådan lidt spændt på. Min datter, hun stod godt nok og læste en besked op for mig i går. Jeg tror måske, der står forlæng rejse eller noget. Ja, forlæng rejseperiode, og det er jo ikke det, vi skal. Vi skal jo forny rejseperiode, fordi den skal jo gerne starte, hvor den anden den slipper. Og den anden slipper den 23. Så, og jeg vil så prøve at tage ned til Hobro og prøve at lægge kortet på og så betale i sådan en bankboks lignende ting, noget-agtigt, noget, hvor man ligesom når du hæver penge, ikke? Ej, en bankautomat, hvad filen er sådan en? Jeg kan ikke huske det eksakte ord lige nu. Det er lidt pinligt, men det er ikke så tit, jeg kommer ikke nogen længere. Alle banker er også blevet kontantløse, og det er noget. Skal jeg bare prøve at Ja, gør du bare det. Og så når vi er færdige med det, så skal vi over og handle ind. Så skal vi have noget, hun skal have noget til madpakken. Men vi er i gang med det her en video om dagen. Noget. I en, tænker en 30-dages periode. Så må vi se, hvor godt det går. Og hvornår de her videoer, de kommer ud, det ved jeg ikke. Hvornår de kommer, altså. Jeg har ikke engang fået gjort det, jeg skulle i går. Så det vil sige, at jeg ikke kommer til at redigere videoer. Det er noget pøls. Men vi tager én ting ad gangen, én dag ad gangen, noget ad gangen. Så er vi ude i Øsebøssen og på vej mod Hobro, fordi vi skal ned og se, om vi kan fylde penge ud af det kort der, til den pigebarn der, så den kan travle frem og tilbage der. Og så lad os se lige herovre. Og så er bussen deromme bagved, så kan I lige se det. Husse lusse, yeah! Her på kanalen går vi meget op i rumklang. Og hvordan vi modarbejder det. Så er vi på banegården, og så har vi lige fyldt på her, det bliver simpelthen bare så godt, og så går nogle mennesker herover, kunne vi ud, og nogle mennesker ned ad trappen og noget. Men altså, uanset hvad, det her det er altså forvirrende, men det er et godt system, hvis man forstår det rigtigt. Og jeg har forstået det sådan, at vi fornyer perioden, når den anden periode er udløbet. Så vil sige, at man lægger bare en billet ind i bagsiden af pungen eller sådan noget andet. Noget i den stil i hvert fald. Nå, kom så bare, vi går nu. Så gik lidt totalt panik, mand, over mennesker, der kiggede. Så har vi været ude at handle ind, og det var 400 mange penge. Jeg vil hellere have en sportsvogn. Hvis det giver mening, det gør det nok ikke. Men det vil jeg. Jeg vil hellere have en sportsvogn. Jeg har ikke brugt 400 kroner på det der. Og så har jeg brugt 600 mange penge på min datter og hendes rejsekort. Og barnet ønsker ikke at deltage længere, fordi hun er bange for, at der er en eller anden, der hedder... Stop.
stop, far, det prøv ligger du ikke. Jamen prøv at se her, nu intrigerer du jo med min video, ikke også? Hvis du nu bare passer dig selv derovre, Emma, så skete det aldrig, vel? Men du vælger jo at blande dig med dine lille små poter, så kan jeg lige så godt nævne, at hun er en del af det, ikke også? Sådan lortebarn, mand. Jeg er en del af det, men alligevel ikke. Det er ikke mig, hvis nogen fra min skole ser det her. Det er ikke Emma. Nå, jeg mangler at sætte nøglen i, så det er derfor, jeg kan starte. Forresten, det er Allans fødselsdag i dag. Min überfyrste, ikke? Han har fødselsdag i dag, det har jeg ikke glemt at fortælle. Nå, vi er kommet hjem. Vi er kommet hjem, man. Det er bare fedt, vi er kommet hjem i dag. Og han var på arbejde i går. Han lå og sov. Hvem ringte så og sang fødselsdagssang for ham? Det var ikke mig, hvorfor? Jo, det var så. Han løb overhovedet ikke op langt et stakkels fyr. Han havde åbenbart kørt bus i nat. Stakkels mand. Stakkels. Ah, det synes jeg. Han er stakkel. Altså, jamen, jeg får lidt ondt. Det gør jeg faktisk. Synes, det er lidt synd for mig. Han har svært ved at sige nej. Han er mega svært ved at sige nej. Så han siger, når folk lige spørger ham, og der ikke er andre, der tager den, så er der ikke nogen, der bliver tvunget ud i noget som helst. Nej. Så siger han bare ja. Jamen, det tager jeg. Det skal nok gøre. Arme fyr. Jeg får lidt ondt af ham. Jeg ved ikke, om det kan ses, men jeg har lige været ude i haven for at køre en 5-6 bøger jord over i hullet derovre. Jeg tror, der mangler noget, der tilsvarer det samme i morgen. Så jeg tager sådan 5-6 bøger om dagen. Hvorfor? Fordi jeg får ondt i lænden. Jeg kan godt mærke, at jeg er retholder. Jeg har ingen form. Jeg har ingen ud over den runde. Så har jeg ingen figur ud over den runde. Så jeg må ærligt tilstå, at jeg er retholder. Det er helt sikkert. Jeg har ikke været fysisk aktiv i meget lang tid, og hver gang jeg er, så kan jeg faktisk godt mærke, at jeg halter lidt på den. Så det er lidt en pølse. Min hund er kommet for at vise mig sin fantastiske bipfugl. Den der. Og den lille bipfugl. Den er så fin, ikke godt, Kirsten? Ja, den er så fin. Ja, den er så fin, den lille bipfugl. Så jeg tror, at jeg kaster mig over det herinde nu. Yes. Så vi ligesom får gjort det også, fordi det vil være rart lige at få styr på det her. Så jeg kan komme i gang med at redigere. Jo. Så, og hun er bare glad for at se mig. Fordi jeg er gået lige uden for vinduet, hvor hun sidder. Jo, jeg har det. Hun ryster lige ved hovedet. Jeg ryster hele kroppen. Men i gang med det herinde, så må vi få sat mikrofoner op og få sat ting. Jeg har ikke klask i låret, fordi du skulle op din ostebøvs. Din lille ostebøvs, du er en ostebøvs. Ja. Så jeg vil have nået alt det, jeg egentlig havde sat mig for i dag. Nå i bageren. Og handle lidt ind først. Og så handle lidt mere ind. Nu har jeg da jo endelig sammen med min datter. Og så køre nogle bøger jord over. Og få lagt penge ind på hendes rejsekort. Og så det her herinde. Jeg havde også sat mig for, at jeg skulle redigere. Men det må tiden vise, hvor heldige vi er. Ja. Hold op, var jeg bare D-form, ude af form. Alt for lidt aktiv. Og jeg lå i går aftes, der lå jeg spekuleret, fordi jeg kunne bare ikke sove. Jeg kunne vildt ikke sove i går. Jeg havde faktisk haft en... Jeg stod op, jeg vågnede klokken 5, og så var jeg faktisk vågen lige siden. Faldt i søvn klokken... Jeg gik i seng klokken 21. Fordi jeg tænkte, jeg ville tidligt op i dag. Det kom jeg så ikke, men jeg vågnede tidligt. Og jeg havde problemer med at falde i søvn. Fordi jeg lå og spekulerer, tror jeg. Og hvordan er det med det her filmning her? Og så det, at jeg gerne vil til at være aktiv. Jeg vil gerne finde et træningscenter, et styrkecenter. Ikke et styrkecenter, fordi det er ikke det, jeg vil. Jeg er bare i et træningscenter, hvor jeg ligesom kan komme op på en... Ikke et løbebånd, fordi det kan jeg mærke på mine skinneben, bare når jeg går en gang imellem. Så de er altså ved at være bip. Rigtig bip. Og den er pøls. Så jeg tænker, det rigtige at gøre her, det er at tage den gode gamle... Kirsten, jeg sidder lige og snakker. Skal du have opmærksomhed? Kan du ikke gå ud og finde opmærksomhed ude hos Emma? Hvad hedder den? En krydstræner. Så ligesom for gang i hele kroppen igen. Som jeg engang havde, da jeg var... Jeg var længe siden af det. Det var tilbage fra dengang, da jeg tog buskørekort. Der gik det faktisk rigtig godt med at holde sig i form. Der var kommet ind i en rutine og et flow, der hed hver eneste dag. Der var ikke nogen spring over, enten i weekenderne. Fordi hver eneste dag, der kørte jeg forbi, skiftede bus inde ved Kennedy-arkaden, der var der et træningscenter til 200 kroner om måneden. Og der brugte jeg romaskine, krydstræner, og det var vist det. Så udvidede jeg det så med løbebånd på et tidspunkt, og begyndte så at løbe ud på vejen og smadrede min skinneben.
fordi jeg aldrig fik strukket den ud. Og det skal man eddersprut med huske at gøre, men det var jeg bare for doven til, fordi nu er jeg ligesom løbet, det var dejligt at få løbet. Det der med at stå og strække ud, nej, jeg skulle bare ind, sidde og slappe af, køle ned, og så i bag. Ja, så det er ris til egen mås, det der, det kan jeg godt sige. Så Jep, jeg vil gå i gang med det her over. Jeg ved ikke, om vi laver noget timelab af det, eller noget som helst, eller om vi bare... Sådan ser det ud nu, der står to mikrofoner, der ligger nogle lyskasser hernede foran, og de skal alle sammen derinde og stå, og så skal jeg... Jeg går også og grubler lidt i, om jeg burde tage sådan noget der, tage sådan en der, og så sætte op som center, eller ude i siden, for at være sikker på, at der kommer rigeligt med lys, eller putte mere lys på grøn skærm, lægge nogen ned bagved, eller et eller andet. Fordi der er en gang imellem, så synes jeg lidt, at skyggerne driller, og nogle andre ting er sager, så jævlig. Move along, people. Move along. Og sådan ser man ud på kamera. Slask ind der rev. Mav. Maus. Dags. Jeg har lige en ting, jeg gerne vil have gjort, inden jeg gør det her. Og det er, Hvad er det? Jo. Det er lige det der. Jeg har et klip, jeg skal lave, inden jeg sætter alting op igen. Fordi jeg er bange for, at når alting kommer op, så har jeg ikke plads. På det der bord der, man. Det er nok noget, jeg bilder mig ind. Det er allesammen... ens hjerne, den bipper bare mere med en og sætter grænser for, at man gerne, hvad man gerne vil lave og hvad man skal lave. Så det er noget pølse. Lad os bare gøre det. Lad os bare sætte det op, og så tager vi konsekvensen af det bagefter. Så må vi se, hvordan vi... Fordi jeg har tænkt på, at man kan lave det over på det bord her, den jeg har herinde i hovedet. Så jeg finder nok en løsning. Men jeg ved ikke engang, hvad filen jeg skal bruge det til. Det er det værste af det hele. Jeg har en idé, som jeg gerne vil udføre, men jeg har ikke et færdigt resultat på den. Jeg har ikke noget, jeg kan mønstre den på. Jeg fik bare ideen, da mig og Jimmy Skeptiket, aka Skeptiket, var sammen op ved ham. Der havde jeg en idé om, vi skulle have ham til at sidde ved computeren og bestille nogle billetter og sådan noget. Og det var så, det blev ikke til noget, fordi at han er rejst til Bornholm. Og det bliver ikke pippet ud! Nej! Jeg er ikke vild med dig, jeg bare... Hun er så vild med dig, mand! Du irriterer! Okay, bare den tror jeg, YouTube-videoen aldrig kommer op. Så fik den det? Jeg anmelder den så. Nå, så det gør du, hva? Fra narkoindholdet. Nå, så det gør du, hva? Så smager jeg dig bare, fordi det er en rigtig fuck, har jeg hørt. Siger, der gemmer sig den fedeste idé, den her, det kan jeg godt sige jer. Det gør der. Men den bliver heller ikke til noget. Jeg skal bare lige se, hvad klokken er. 9 minutter. Vi tager lige en pause. Det I så er gået glip af, ikke? Altså, jeg har taget den store lampe og filmet den. Det er ikke GoPro. Mit webcam er sat op derovre. Nu tager jeg de her mikrofonsdimser her og sætter over også. Og så er jeg faktisk ved at være færdig derovre, så har jeg haft lidt kabelføring. Det tænkte jeg, det var ingen grund til, at I kunne ikke se det herfra. Jeg tumlede rundt hernede et eller andet sted på gulvet og satte nogle kabler op. Og sådan. Har forsøgt at gøre det lidt pænere, end det var. Så der er nok lige stadigvæk lidt kabelføring, kan jeg se. Der skal lige stadigvæk arbejdes lidt på det. Men mit internetkabel, det ligger ikke bare og ud over det hele, som det gjorde før. Så det er lidt rart, der er kommet lidt styr på det. Det var lige det, jeg vil sige. Så går jeg bare i gang med at flytte de her mikrofoner. Og det kan I sikkert heller ikke se, fordi det hele foregår over en stor skærm. Men igen, altså... Timelap! Maestro, musik, tak. En af de store slemme ting ved det her, det er, at der er alle de kabler. Men alt det trådløse, det gider jeg selv ikke sidde og bøvle med, fordi samtidig så connecter de ikke os. Og det bliver noget værre nu. Så samtidig musen lidt for kort, så går lige om at janke lidt i den og noget. Træk i den hedder det. Det hedder træk i den, Brian. Det hedder ikke jank, vel? Det er jo amerikaniske bosnielske. I kan lige komme lidt tættere på. Det har jeg tænkt over længe, men jeg har ikke fået det gjort, fordi jeg tænkte, at jeg skulle fjerne det og hænge det op og bruge det til andre ting, og så er jeg bange for, at det gik i stykker, når man hang det op med tegnstiftet. Men nu gør jeg det!
Jeg kan ikke følge med længere, det ved jeg godt, men det kan foregå hernede. Så tror jeg nemlig også lige, at jeg fik stramt de der sidste rynker op, der, eller rynker ud, stramt ud, fik den flø... Jeg tror ikke, der er nogen skygger på den længere. Det plejer der nemlig være over i det fjerne hjørne derovre. Og det, at jeg har sat de her tegnstifter i, det tror jeg faktisk... Jeg tror faktisk gør meget. Så det er vejen frem. Ja. Ja. Så er det næste projekt, det er vel et eller andet sted at... få sat sig ned og redigere noget video til på onsdag. Eller også så skal vi have lagt de her nye videoer ud, jeg er ved at lave nu. Det kunne jo godt tænkes. Det er det, vi skal gøre. Mulighed forelægger mig for. Jeg ved heller ikke, om det er for meget lys. Jeg har ikke lige startet PC'en op for at se, om lyset det er de rigtige indstillinger osv. Om kameraet står rigtigt og sådan noget. Det kan jeg sætte mig ned og bøvle med en dag, hvor jeg har lyst og tid. Og så streamer jeg en anden dag. Fordi jeg skal som regel ikke sidde og bøvle med det der, fordi så bliver jeg bare irriteret og harm og sur, fordi jeg har en eller anden form for tid, jeg tænker, den skal jeg overholde. Og det er ikke godt. Så jeg pakker ikke det studie ned, før jeg flytter. Så det vil sige, at hvis der er nogen, der spørger, om jeg har lyst til at hjælpe med streams, så ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal sige ja til det, og så gør det. Men det bliver i hvert fald ikke lige, det gør det ikke lige. Og det gør det ikke den simple årsag, fordi jeg pakker ned, og det er bare... Der er simpelthen for meget, der omfatter den her situation, at skal pille det op og ned, sætte det op og ned. Altså, så skulle man have et transportabelt streaming-sæt, hvor man ligesom siger, jeg tager ud og streamer sammen med andre, fordi det har jeg lyst til. Så hvis de mangler noget, så har jeg det. Nu piller jeg både lys og stander og mikrofoner og ledninger og kabler og ekstra USB-tilslutninger. Og, altså, jeg pakker stort set alt ned på nær min skærm og mit tastatur, min computer og mit internet. Alt andet pakker jeg faktisk ned, og det der grøn skærm har jeg godt ved. Det skal jo lige være realistisk. Så det har jeg ikke lige lyst til at gøre igen. Det synes jeg ikke. Og så går jeg lidt og leger med tanken her. Det er ikke særlig godt belyst. Jeg kan så lige træde herind. Og så sige... så ser jeg ikke så rundt ud. Sådan. Så har jeg faktisk overvejet at vende det her bord her om, så det kigger i den her retning, og så kameraet, så det kigger dernede. Det ved jeg ikke. Jeg snakkede om det før, tror jeg. Jeg nævnte det i går, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvad jeg går og fortæller jer. Der er mange ting inde i mit hoved, der florerer, og især efter i nat, det er fuldstændig vanvittigt. Jeg plejer så godt at kan sove. Men helt sikkert, så kan man lige sende nogle signaler, hvis det er det, man har lyst til, ikke? Signal! Næste projekt, det er nok... Nej, det er nok ikke mad. Det er nok at starte computeren op og sætte sig ned og få redigeret noget video. Det tænker jeg, vil gøre. Og når jeg så er færdig med det... Det bliver jeg nok ikke færdig med lige forløbig. For der var faktisk en del video, hvis jeg ikke husker helt galt. Spørgsmål... måske skal jeg skubbe dem. Dem kan jeg godt skubbe, for der er ikke nogen datoer på. Hvorimod dem her, dem kunne jeg faktisk godt tænke mig at komme i gang med at få lagt op. Det kunne jeg faktisk godt. Sådan så man ligesom holder sig selv ved ilden ved at sige, nu lægger det op, nu gør vi det. I stedet for at sige det der med, jeg kan godt lige skubbe lidt, og så får I 30 dage, der er fuldstændig ikke usammenhængende, men uden for relation til nutid. Ikke? Så der kan jeg forholde mig til det, når det er sådan, det foregår. Men når man nu bare siger, at jeg tænker, at jeg laver nogle 3-4 videoer i løbet af en dag, nogle dage, så har jeg til en måned. Så kan jeg slappe af den måned, og så den sidste uge, så skal jeg lige stresse lidt, fordi jeg skal finde på nogle videoer. Det er også det, som der er nogen, der siger, man skal ikke gå og bare finde på videoer. Det skal man heller ikke bare gøre. Man skal jo gerne et eller andet sted lave videoer for sin egen skyld. Det, jeg laver lige nu her, det er sådan set for min egen skyld. Det er kedelige videoer. Videoer om alt muligt og ingenting. Men det er videoer for at holde mig selv i gang. Fordi det har jeg brug for, det kan jeg mærke. Det har jeg lidt et hængeparti omkring. Så derfor så tænker jeg, det er det, vi gør. Så næste projekt, det er nok madlavning. Så har vi smidt en timelap på det også. Så skal jeg producere en video om dagen. Så holder jeg mig også selv ved ilden. 30 dage, det lyder meget at presset mig selv i dag ved at lave den der optagelse ude ved togbanen. For der gik 2 mennesker, og de gik oven i købet ned igennem tunnelen, og en af dem kiggede op. Der følte jeg lige kameraet ned, fordi det synes jeg faktisk var lidt pinligt. Det er træls. Jeg er så irriteret over det, for jeg vil gerne. Jeg vil så gerne, men jeg kan ikke få mig selv ud over den grænse. Og det irriterer mig. Godt. Snakker for mig om ingenting og alt muligt, og ingenting og ingenting og alt muligt. De her videoer, det er for min skyld og ikke for jeres skyld. Sorry. I må gerne se med. Det er der ingen, der har sagt, I ikke må. Jeg kunne bare lægge dem privat, men nej, det vil jeg ikke. Smide dem op. Så vi går i gang med at smide en op i dag. Det er den fra i går. Ja, lad os prøve det. Jeg sætter mig over og redigerer den nu. Min datter har været ude og lufte hunden, og så faldt hun så simpelthen at tage sin hunde
pose og putte i lommen. Så glemte hun alt om det, dengang hun kom hjem, fordi hun har en veninde på røret. Ja. Så lugte der lige lidt lort ud i entréen. Fedt. Nå. Timelap. Madlavning. Sæt igen. Nå ja, min første video, der er lige blevet lagt op. Så nu er jeg ligesom forbundet til det. Nu er jeg committed. Eller i hvert fald sat noget i gang, og så håber jeg ikke, at jeg bryder sammen på det. Jeg skifter lige vinkel. Var du træt, buff? Min hund er træt. Den sad ved at falde i søvn og gik over og hentede sådan en donutkurv til hende. Så nu har hun lagt sig til, og nu er hun væk. Hun er en træt lille buff. Hun har været med datteren ude og gå en tur. Mm-hmm. Jeg er lige straks tilbage. Jeg skal bare lige over og hente noget ost. Revet ost. Det er altid godt lige at smige ovenpå det der. Altså bare lige mellem det der, altså bare lige ovenpå det der. Det bliver bare godt. Så fik jeg nogen pige kuløren tilbage, og ja. Jeg må godt lige hurtigt være med. Kan du overhovedet se? Jeg er sgu da lige der! Mm-hmm. Jeg ser lidt godt med mig. Ej, jeg kan ikke tage af lige kigge i den her. Jeg ved godt, man skal kigge ind i linsen. Det ser ikke sådan ud. Jo, jeg skal da kigge lige der. Jeg kigger til det rigtigt. Du skal kigge ind i linsen, som du skal på din mobiltelefon, og sådan din snap-video, og sådan din alt muligt andet. Hvorfor har jeg sådan en stor kur dernæst? Det er fordi, at du er tæt på skærmen, og fordi, at det er en hvidvinkelt. Yes, derfor. Så det er bare dig. Ja, det er jo. Ej, hvorfor ser jeg så handicappet ud i det her billede? Ej, jeg har sådan en bums lige der. Det var et godt sted at stå og finde ud af det. Okay, YouTube. Skal man have f.eks. kødsovs, så kødsovs med kødsovs uden grøntsager, skal man så have ketchup til eller ikke? Skal man? Ej, det er sgu chokolade her. Det er ikke mig den her gang. Jeg tror, kan jeg også. Kødsovs. Jeg ved, hvor fanden er den der radio? Nej, hvad hedder det? Mikrofon. Kødsovs med ketchup. Ketchup er godt. Hvad skal du? Jeg ved ikke, hvad det skal. Nå, det er godt, du gør det. Jeg vil ikke med video, så. Det er altså fra den appen til den appen. Der er mange børn, der siger, ej, det er grøntsager. Lige præcis. Og så er der mange voksne, eller mennesker, voksne mennesker, for at deres børn de får grøntsager. Ved du, hvad de så gør? Blender de lort af og putter det i alligevel. Åh, så ved I det, børn, hva'? Det kan være, at I får mange grøntsager også, selvom I ikke ved det. I har ikke, kan man sige, I har ikke hørt noget. Jeg hørte det lige larm, kan man høre kløp. Røp. Og det er med røp. Jeg kan sgu da ikke komme forbi uden kameraet. Okay, de har allerede set mig. Det var simpelthen fantastiske mig, der var i gang med at lave aftensmad. Det blev bare så fedt, ikke også? Jeg lukker den her for i dag, for klokken den er 6. Jeg skal ind og spise, og så skal jeg redigere, og så skal jeg se den film sammen med min datter. Og så er der søndagen, så er den slut, og så går vi i gang med i morgen, og så bliver det spændende at se, hvordan i morgen kommer til at se ud. Fordi det, der frygtes mest, det er sådan set det der med, at jeg skal redigere det, og hvor lang tid det tager at redigere.
det er sådan, det, der plejer jeg samtidig bare at sidde og fede et par timer eller sådan noget. Så det skal jo helst ikke være sådan, det foregår. Men det skal heller ikke være kedeligt at se på. Men igen, så er det bare en vlog. Det var mig, der laver et eller andet, fordi jeg har lyst til at lave noget. Og så bliver det sådan her, og så får så holde mig i træning. Holde mig i gang. Hold mig ved ilden, som man siger på dansk. Så hvor er min kapsel hen? Stumpe, kan du ikke lige tage min kapsel? Den ligger inde på det brune bord. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.